aften og velkommen til den 11. time. Mit navn er Mads Brygger. Se, i går stiftede vi bekendtskab med en utreret genre, som jeg nok vil betegne som konspirationsteori for folkepensionister. Vi havde detektivforfatterparet Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen i studiet, hvor de fortalte om denne bog, som handler om dobbeltmordet på Peter Bangsvej 1948. Den bærer titlen Den sidste aktion. Dobbeltmordet på Peter Bangsvej opklaret. Prik, prik, prik. Den er udkommet fra deres forlag, Journalernes Bogforlag. Det er en meget spacet sammensværgelsesteori, som handler om, at ægteparet Jacobsen slet ikke blev myrdet, men at de blev reddet af en international efterretningstjeneste, der arbejder for kongehusene i Europa, der hedder Rex. De blev også hjulpet på vej af dobbeltagenten Jane Horney, som heller ikke blev myrdet, men overlevede. Og så har de en datter, der hedder Helle Schild Jacobsen, som arbejder for Secret Service i Washington. Læg dertil, at Buster Larsen var i lejligheden på mornatten, og at dronning Ingrids hemmelige hofdame tippede ægteparet. En utrolig sammensværgelse. Noget tyder på, at selve bogen også er ramt af en sammensværgelse, og i aften fortykkes plottet. Men lad os lige se, hvad der egentlig skete i går. For det første blev det ægtepar, man taler om, Vilhelm og Inger Margrethe Jacobsen, ikke myrdet. De blev ikke myrdet? Nej. Det er et kæmpe bluffnummer. Ole, altså i jeres bog, der fremgår det, at i lejligheden på mornatten, der dukker blandt andet ham herop, som de fleste seere nok vil kende som skuespilleren Buster Larsen. Ja. Der spiller grisehandler Larsen i Matador. Mm. Hvad har han med dobbeltmord at gøre? Ja, nu kalder vi det dobbeltmord. Som sagt var det jo ikke noget dobbeltmord, men der var en person, der blev dræbt den nat mellem den 19. februar og 20. februar. Og det var en kvinde, som var i familie med fru Jacobsen, Inger Margrethe Schild Jacobsen, som hun egentlig hedder. Og det var Buster Larsens rigtige mor. Derfor var han faktisk inde og tage afsked med hende. Jeg tror aldrig, at nogen har hørt om den her efterretningstjeneste, der hedder Rix. Det er en kongelig efterretningstjeneste, der arbejder for kongehusene, specielt det engelske og også det danske. Og ægtepar Jacobsen arbejdede for Rix? Er i toppen af Rix, og det er Jane Horney Hamilton også. Men altså stadig i live er deres datter, Helle Schild Jacobsen, ja, som I har forbindelse med. Ja. Hun skulle have været i aften, ja, men i og med, at I skriver i bogen, at hun arbejder for Secret Service, ja, i Washington, som jo arbejder med at beskytte den siddende og forrige amerikanske præsidenters liv og levned, ja, så kan hun ikke være i aften, fordi at hun er i Danmark, men hun er beskæftiget med at tage sig af sikkerheden omkring Al Gores besøg i Frederikshavn. Ja. At det fremgår bogen, at I jo får jo en belønning. Jo. Og den er her. Kan I forklare, hvad det er? Ja, det er jo en ny medalje, som aldrig er blevet uddelt før. Og som vi får. Og vi synes jo ikke, vi har fortjent den, fordi det er en medalje, der bliver uddelt til mennesker, der har givet hjælp. Altså civile, der har givet hjælp til de allierede styrker under 2. verdenskrig. Hvem er det, der uddeler den her medalje? Det er den amerikanske kongres. Så I får simpelthen en medalje af den amerikanske kongres? Ja. Så er vi tilbage i den direkte udsendelse. Ja, man skal høre meget, før ørerne falder af. I henhold til god presseskik, så har jeg tilbudt makkerparet Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen at være til stede i aften. Men det har de sagt nej til, fordi de ikke ønsker at være i samme studie som den mand, vi skal møde nu. Godt. Velkommen, Peter Vellenbo. Tak for det. Du har kørt hele vejen fra Aalborg for at være med i aften. Ja, jeg kravlede mig ud af sneen i Aalborg i morges. Fornemt. Jeg vil gerne starte med at sige tillykke med bogen, fordi man kan jo roligt sige, at du også har nogle aktier i den. Jo, tak for det. Men lad mig spørge dig, hvad synes du om bogen? Ja, den her bog, Den sidste aktion, er på 433 sider. Og hvis man blærer den igennem,
så finder man det første sande ord på bagsiden, hvor ISBN-nummeret står. Resten er det rene vås. Så det er 433 siders løgn, siger du? Ja. Hvordan kan du sige det? Jamen, der er intet af det, der står i den bog, der passer med de arkivmaterialer, der findes om den sag. Men lad os starte fra en ende af. Altså, i går fik vi præsenteret denne medalje, som Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen siger, de får fra den amerikanske kongres en fortjenestemedalje for deres utrættelige arbejde med at efterforske dobbeltmord på Peter Bangs Vej i februar 1948. Hvad er det for en medalje? Ja, den ligner jo til forveksling den højeste udmærkelse, som en militærperson kan få i USA, og som altid udleveres af den amerikanske præsident og vedtages af kongressen. Men den er til militære, men her har vi en medalje, som tilsyneladende er for civile hjælp til de allierede styrker under 2. verdenskrig. Og så står der i toppen et ord her, Afakian da hugeone, som i virkeligheden er noget vås. De ord findes ikke på noget sprog. Men hvad betyder det? Ja, altså, hvis man nu havde bogstaveret anderledes, så havde man måske sat skillerum efter A og efter E. Så står der afake. Det betyder jo et svindelnummer. A-N-D, and. A, huge, betyder stor. One, altså et svindelnummer, og det er et stort et. Hvem har lavet den medalje? Ja, det er jo kun et billede. Det er et grafisk gengivelse. Hvem har lavet billedet? Og det har jeg lavet. Og hvem har sendt det her billede til makkerparet Bardenbach og Ole Hans Jensen? Billedet blev sendt til makkerparet Ole Hans Jensen og Britt Bardenbach en tidlig morgen i en brandert af en af Helles medarbejdere efter en polterabt. Nu skal vi lige holde tungen i munden. Når du siger Helle, hvem er det så? Jamen, der findes ikke nogen, der hedder Helle. Altså, men det, i går hørte vi om Helle Scheel Jacobsen, datteren af ægteparet Jacobsen. Ja, men vi, der kender til sagen, ved, at der ikke findes en datter. Ægteparet kunne ikke få børn. Men på et eller andet tidspunkt, så begyndte Ole Hans Jensen og Britt Bardenbach at efterlyse en kvinde, som skulle hedde Helle, og altså skulle være datter af ægteparet. Vi så et billede af hende i går. Det ser sådan her ud. Sådan skulle Helle Scheel Jacobsen se ud ifølge Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen. Men lad mig så spørge dig, når de skriver til Helle Scheel Jacobsen per e-mail, hvem skriver de så med? Jamen altså, e-mailen havner jo i min mailbox. For da de begyndte at efterlyse Helle på deres hjemmeside og i deres lokale radio, og vi alle sammen havde fortalt dem, alle vi, der ved noget om sagen, havde fortalt dem, der findes ikke sådan en pige. Så til sidst, så blev jeg nødt til ligesom at glæde dem med at oprette en hjemmeside, som hedder Helle Scheel Jacobsen, hvor en kvinde, som ligner hende der, efterlyser sine forældres historie. Hun bor i Argentina, og det er oplysninger, som vi har fra Ole Hanses materiale, at hun skulle sammen med sine forældre være flygtet til Argentina. Og nu ved hun intet om sine forældre. Men det kommer vi til lidt senere. Ja. Men det her billede her, hvor kommer det fra? Ja, det ligner jo til forveksling nogle billeder, som findes i forskellige annoncer på nettet og i dagblade og tidsskrifter verden over for sager, som for ældresagen og for her det for nogle huse til ældre, og det er også piller til ældre. Det ligner til forveksling hen her. Men det her, det er en annonce for ældreboliger i Tyskland. Ja. Men så er det så dig, der har sørget for, at Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen bruger det her billede i deres bog? Ja, det lå på den hjemmeside, som de fandt, der var oprettet af en italiener, der hed Frode E. Bugi. Og Frode E. Bugi på italiensk betyder, Frode E. Bugi betyder fup og svindel. Der lå det. Jeg tror, Peter, vi skal lige, altså for en god ordens skyld, dokumentere, hvem du er. Jo. Du er 64 år gammel. Du har arbejdet som billedkunstner, forfatter og lærer. Du har læst teologi og jura på Aarhus Universitet. Du har været omrejsende tryllekunstner. Du har lavet grafik for CNN. Og så betegner du dig selv som situationist. Hvad er en situationist? Situationisme er en kunstart, som består i, at kunstneren griber en pludselig tilfældigt opstået situation, som han ingen andel har i.
Det bedste eksempel, som alle kender, er jo Den Lille Havfrues Hoved, der blev savet af, hvorefter Jørgen Nash i år derefter kørte en historie på det og fik hele verden til at tage stilling. Her var der en situation, som opstod, som jeg greb, og det gør man for at få modspil af offentligheden, og så få offentligheden til at tage stilling og have holdning til et bestemt begreb. I det her tilfælde var situationen, at Helle skulle efterlyses, og formålet at få en debat om historieforfalskning. Hvornår støder du første gang på forfatterparet Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen? Ja, det er hen ved 10 år siden. Men på det tidspunkt var det meget perifert. De spurgte om nogle ting angående et mord, der var begået, som jeg ved noget om. Og senere kom de med spørgsmål til nogle skibsforlis, der skulle være foregået ude i Kattegat omkring Frederikshavn under krigen, hvor en person, som de i deres foregående bog udråber til at være verdens største frihedskæmper, men han skulle være svømmet under vandet en stormfuld vinterdag på et tidspunkt under krigen, 500 meter under vandet med en dybvandsbombe, som han anbragte på siden af skibet, et tysk skib, som sprang i luften med 300 mand og en masse heste. Og bagefter tog han ind på kajen af Sæby Havn og sprængte en fabrik i luften. Og de kontakter dig, fordi du har adgang til nogle søfartsarkivalier? Ja. Og den historie kan jeg ikke finde. Jeg bruger et halvt år på at stå på hovedet i arkiver for at finde alle de skibsforlis, der kunne findes, og der er ingen fabrik på Sæby Havn. Og den fabrik skulle fremstille atomsprænghoveder under 2. verdenskrig i Danmark i Sæby. Men den findes ikke, og der findes ikke nogen historie, der ligner det der, fordi de forlis, der findes, dem kender vi til. Og jeg forsynede dem med alle de redelige oplysninger, jeg kan finde fra alle mulige arkiver, også arkiver, der ikke er offentliggjorte. Men jo mere jeg fandt frem, jo mere sagde de, at jeg var tosset i hovedet, og jo mere begyndte de at angribe mig og kalde mig med dårlige, grimme navne i deres lokalradio. Hvorefter jeg efter et halvt års tid sagde, at det skulle vel ikke være skibet Puffedorf og fabrikken af samme navn, Puffedorf. Og Puffedorf, det er det, man kalder et anagram, fordi det er Frode Fup stadig bagfra. Ja. Den frihedskæmper, som de troede var verdens bedste frihedskæmper, han hedder Frode, og vi kalder ham jo Frode Fup. Men da jeg så siger, det skulle vel ikke være Puffedorf, straks er Frode Fup med på ideen og kan give en lang historie om, som Ole Hans har fortalt på sin hjemmeside og i sin radio og i sit blad. Han har udgivet også et blad dengang, og der står jo alt om denne heltebedrift, hvor Frode Fup springer en fabrik og et skib i luften ved navn Puffedorf. Nu spoler vi frem til år 2000, hvor Ole Hans Jensen og Britt Bardenbach annoncerer, at de starter arbejdet med denne bog, Den Sidste Aktion. Og så for ligesom at simplificere lidt her, så har du altså af forskellige snørklede omveje infiltreret deres bog med 11 fiktive personer, hvis korrespondance du passer. Er det korrekt? Det er korrekt. Det er blandt Helle Sjæl Jacobsen. Ja, og en række af hendes medarbejdere. Så man kan sige, i virkeligheden er det her, hvis man betragter det som skønlitteratur, en kollektiv roman? Det kan man godt sige. Altså, jeg har en god del af ophavsrettighederne til den. Men jeg skal sige, at jeg har ikke digtet noget. Fordi det, der sker, er jo, at makkerparet Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen efterlyser denne Helle. Og der findes ikke en Helle. Men så laver jeg en hjemmeside, og det er der en, der hedder Frode E. Bugi, der gør, som betyder fup og svindel på italiensk. Og derefter der er denne Helle, hun med billede, spørger hun, er der nogen i Danmark, der kender mine forældre? Altså Helle Sjæl Jacobsen, som Helle Sjæl arbejder Jacobsen for Secret Service. Nej, det er ikke noget, på det tidspunkt arbejdede hun ikke for Secret Service. Det er noget, Ole Hans og Britt har fundet på. Nej, men hun boede sammen med sine forældre i Argentina, og nu er de døde, og hun fik ikke spurgt, hun vidste ikke noget. Hun vidste, der var noget spændende, der var noget usædvanligt. Og så sagde hun, er der nogen, der kan finde mine rødder i Danmark? Og der finder Ole Hans og Britt hende der og siger, vi ved, hvem du er. Vil du være venlig at tage den hjemmeside væk? Så skal vi hjælpe dig med din forhistorie. Bare ikke andre får historien, så vi får eneret på den. Og derefter fylder de hende i næsten 3 år med den ene fantastiske historie efter den anden.
Jo mere de ved, hun ikke ved. Hende er altså dig? Det, ja, det er altså mig, der fører korrespondancen for hende. For Helle. Og jo mere de fatter, at hun ikke ved om sin egen fortid, jo mere kan de dænge ovenpå. Og hver gang siger Helle, jamen det passer ikke. Det kan ikke forstå det. Men til sidst så må hun sige, jamen hvor er I dog dygtige, fordi alt det der vidste jeg ikke. Men nu har jeg ligesom fået styr på mit liv. Men Peter Vindbo, jeg kunne godt tænke mig at eksemplificere, hvordan du har sørget for, at der overalt i bogen er tegn på, at der er uler i mosen. Ja. Her er et billede, der findes på deres hjemmeside. Ja, og i deres bog. Og deres bog. Det forestiller, hævder de, dobbeltagenten Jane Horney, som for alt hvad vi ved, blev likvideret i 1945 af den danske modstandsbevægelse. Det her billede er dateret af dem i 1948. Og de skulle stå i Palæstina, hvor hun arbejder med at træne Yasser Arafats mænd. Og her, de står ved noget, der ligner en grønthandel, og ja, der er en kasse med nogle arabiske skrifttegn på. Det er et soldaterbillede af Frode Fup. Ja. Men når man så vender billedet om, så står der her humbug. Ja, det der bogstaver der siger jo klart og tydeligt humbug. Og det er noget, du har lavet? Ja, det er et ord, jeg kopierede ind i billedet. Og de tre personer har aldrig stået sammen. Det er jo fiktivt billede. Og på samme måde er der på hver eneste side i bogen et eller andet, hvor der på et eller andet sprog står forfra eller bagfra fup og plat og svindel. Som du har leveret? Ja, det har jeg for at dokumentere, at det Helle skriver er løgn alt sammen. Vi har også de her billeder, som vi så i går, som forestiller ægteparet Jacobsen i Argentina i 60'erne. Der står på det her billede, at det er taget af fotografen Timo Imentidas. Ja. Alle navne, som foregår i den brevveksling, ægteparet, eller makkerparet Ole Hans og Britt har haft med Helle, alle navne, alle 11 navne, har en eller anden betydning. Og du er jo spanskkyndig og ved, hvad Timo Imentidas betyder. Jamen, det var jo det, der ligesom fik mig til at se, at der var noget, der lugtede af fisk her, fordi det betyder jo bedrag og løgn. Bedrag og svindel. Ja, og det har jeg sagt til dem, og det har mange mennesker skrevet til dem. Nå, det har du sagt til dem. Ja, er det så Helle, der har sagt det til dem, eller er det dig? Nej, jo, men også Helle, for de har spurgt dem, så passer, og Helle har sagt, ja, det passer. Mange mennesker har skrevet til dem med e-mails, og jeg har skrevet det på en hjemmeside. Det betyder fup og svindel. Det har vi sagt, og de har spurgt Helle, og Helle siger, jamen det gør det da. Men det er et almindeligt familienavn, ligesom man kan hedde Blære eller Kofod i Danmark. Men, eller Vindelbo. Ja, eller Vindelbo. Men Peter Vindelbo, jeg tænker bare på, at altså det starter i 2000, og så har du on and off arbejdet med det frem til nu, hvor vi har taget hul på 2007. Hvorfor har du altså brugt al den tid på det? Jamen, jeg har jo set, at deres bøger, de to forfatteres bøger, er så fulde af finurligheder, som intet har med virkeligheden at gøre. Og da jeg så ser, at nogle aviser begynder at citere fra dem som sandhedsvidne, så er jeg jo bange for, at en studerende engang skal finde, om det er skrevet i en avis, eller det står i en bog, så må det jo passe, og så arbejde videre med den. Det her, en ting er, at man tager fejl, men når man så bevidst laver historieforfalskning her, og disse ægteparret her, eller makkerparret her, de er jo ikke gift, men de bor sammen, men parret, de er jo efter enhver, der har en anden mening. Hvis der er nogen, der skriver en bog, eller en artikel, eller holder et foredrag, der siger noget andet end det, de siger, så forfølger de dem på deres levebrød ved at sende besked til den arrangerende forening af foredraget, eller til forlaget, eller til arbejdsgiveren, og håner dem og beskylder dem for det værste svineri. De vil altså, ligesom de også for langt at komme herind, uden der var modpart, de ønsker at være alene med en sandhed, som er deres virkelighed. Og det mener jeg forestillingsverden. Ja, og det mener jeg er farligt, hvis nogen griber den og citerer videre fra den, som jeg har set i Jyllandsposten, Politiken og Berlingske Tidende gør. Ja, jeg synes lige, vi skal prøve at høre en lydbid fra Britt Bardenbach og Ole Hans Jensens lokalradiostation på Frederiksberg fra i dag. De kalder det for Danmarks modigste lokalradio. Lad os lige prøve at høre, hvad der sker der. God eftermiddag. Ja, god eftermiddag. Du taler med Flemming fra Østerbro. Ja. Jeg så udsendelsen i går, jeg synes, den var fantastisk god. Ja, og tak. I fremstod virkelig
som om I havde styr på sagerne der. Ja, det har vi også. det var pragtfuldt at høre. Sådan tak. Det. Det, der imidlertid skuffede mig lidt, det var, at den tredje deltager, hvad I, hun hedder, Helle... Sel Jakobsen. Det er jo korrekt, ja. At hun ikke var til stede. Ja, det kan du selvfølgelig godt have, den opfattelse, og det er jo vi er også lidt skuffet over, men altså, da hun i øjeblikket er ved at planlægge sikkerheden for Algaard, der skal holde foredrag i Frederikshavn den 6. marts, så betød det, at da han havde fået en Oscar for sin film, eller filmen havde fået en Oscar, at man lige pludselig, at han lige pludselig går op i det gamle leje, hvor han var vicepræsident. Det vil sige, at lige pludselig skal der 100 mand ekstra til at beskytte ham i Frederikshavn. Det kan vi jo to måske blive enige om, og det kan man jo ikke forstå, at der behøves. Men, og det måtte Helle Sjæl Jakobsen i går sørge for, at der kom flere folk til beskyttelsen fra den amerikanske ambassade, hvor det ellers kommer fra. Det er jo hemmeligt alt sammen, skal du huske på, ikke? Okay. Og så kunne hun ikke nå den sidste flyver kl. 21. Det har vi en e-mail på. Hun har givet Mads Brygger og også besked om det. Vi så først e-mail, da vi kom hjem efter udsættelsen. Ja, det er jo rigtigt nok, at vi fik jo en e-mail fra Helle Sjæl Jakobsen, men den havde du så skrevet? Jamen, jeg har sørget for at stå for Helles korrespondance gennem flere år. Hun er en meget velformuleret dame. Og hun skriver formfrit dansk. Ja. Formfuldt dansk. Ja. Helt pletfrit. Ja. Lad os prøve at høre lidt mere fra deres udsendelse. Der er en skriftlig erklæring fra Helle Sjæl Jakobsen i bogen, ikke? Og tre andre vidner. Ja, men hvad hvis det nu viser sig, at den udsendelse, der kommer i aften, beviser, at Helle Sjæl Jakobsen ikke eksisterer, så tabes jeres bog fuldstændig på gulvet. Jamen, det kan man ikke bevise. Så det er vi da fuldstændig kolde over. Hvis man for eksempel kan bevise, at det billede, I har af Helle Sjæl Jakobsen, ikke er Helle Sjæl Jakobsen. Ja, det er det. Så kom med bevise. At jeres bog falder totalt på gulvet. Nej, fordi det, hvis der bliver sagt det i udsendelsen i aften, så er det løgn. Så hvis det, man kan bevise det for eksempel var en anden dame. Man kan da ikke bevise, hvordan kan man bevise det? Ja, hvordan kan man bevise det? Jamen, det kan man heller ikke. Det kan da godt være, at Helle findes et sted, men Jakobsens havde ingen børn. Jamen, i går der så vi også billeder af ægteparet Jakobsens grave, som sensationelt skulle ligge ved et slot i Ukraine, uden for Kiev. Ja, jeg begriber ikke, hvad ægteparet Jakobsen har at gøre der. Men du har så de her billeder. Ja, gravene lignede til forveksling skomager Mester Gleops familiegravsted på Aalborg Kirkegård. Men der er så indsat en ekstra tværpind på korset. Så det ser ortodoks ud? Så det ser græsk-katolsk ud. Og så nogle russiske bogstaver, som fortæller for det første, at det er fup og svindel, og for det andet et lille valgsprog, at de fik et ekstra langt liv på gedens befaling, og det betyder på russisk på underfundig vis. Smukt. Jeg skal lige sige, at hvis seerne, har fået blod på tanden og vil vide mere om denne Puffedorf-affære, så kan man gå ind på en hjemmeside, du har oprettet, hvor al dokumentationen forefindes. Ja, vi har kun nået toppen af isbjerget her, og fuld og hel dokumentation for hele dette setup kan ses på hjemmesiden www.puffedorf.dk. Men, Peter Vendelbo, altså man kan jo vælge også at have ondt af Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen. Altså nu har de jo arbejdet i en lang årrække på den her bog. Man kan også vælge at se det som om, at de sammen med dig og andre, spøgelsesforfattere, for du er ikke den eneste, der har kilet. Nej, der er flere andre, der er forsynet med oplysninger. Ja. At I sammen har skrevet en avantgardistisk roman. Ja, det er en kollektivt arbejde, ja. Et moderne eventyr. Ja, et eventyr. Og havde man så bare kaldt det et eventyr og stillet den på skønlitteraturhylderne, men da der bagpå står dokumentarhistorie, og den står på hylderne for faglitteratur, så er det, at det bliver betænkeligt. Og da den samtidig er finansieret af midler, som man henter fra de offentlige kasser, og jeg som skatteyder med til at betale det der magtværk, så må jeg... Ja, fra deres lokale radio. Ja, så må jeg på en eller anden måde søge at gøre opmærksom på, jeg kan ikke stoppe det. Det er lovligt at være løgner her i Danmark, og alle steder måske. Men jeg bliver nødt til at gøre opmærksom på, at man skal passe på, hvad man hører. Den her fortælling, hvad handler det om? Hvad skal man sige?
Hvad er budskabet? Jamen, budskabet er, at det er ikke alt, hvad du kan læse i bøger, eller alt, hvad du kan se på internettet, og der er sandt. Og nu er informationsteknologien kommet så tæt på os, så vi har jo hele verden i vores stue. Vi behøver ikke engang gå hen på biblioteket og finde fagbøger. Vi kan sidde og surfe på nettet, og så tror skoleelever og studerende, at her har de sandheden, bare fordi nogen har skrevet det. Og det er der, jeg vil sætte advarsel ind og sige, det er ikke sandt, bare fordi det står på internettet. Sjovt, du siger det, så da jeg snakkede med Ole Hans Jensen i dag, der sagde han, at han var i gang med deres næste projekt, som er en bog, der handler om, hvor Hitler forsvandt hen. Ja. Så du kommer nok på arbejde igen? Jo, og de har jo den opfattelse, at ægteparret Jacobsen hjalp Hitler og Martin Bormann og Eva Braun ud af Tyskland, skjulte dem i en fiskeforretning på Frederiksberg, inden de uransagelige veje kom til Argentina. Han sagde også, at du arbejder for en efterretningstjeneste, der hedder Kronens Mænd. Ja. Der findes formodentlig ikke nogen efterretningstjeneste, der hedder Kronens Mænd. Men ifølge Ole Hans Jensen er Kronens Mænd 100 mænd, som står til rådighed for kongehuse over hele verden til efterretningsopgaver. Og jeg skulle være en af dem. Og hver gang der forsvinder en ved dødsfald, så er man selvsupplerende, og der vil være det nye ind. Men der er ikke noget belæg for, at der skulle findes en efterretningstjeneste, der hedder Kronens Mænd. Men så lad os sige, at du er kronen på værket. Tak for det. Nu er vi fremme ved det punkt, Peter Vindelbo, hvor du skal sige godnat til de her to seere. Og det foregår i det kamera der. Ja, men jeg burde måske snarere sige til Britt Bardenbach og Ole Hans Jensen, dybt godnat. Og hvis I skal skrive flere bøger, kunne det godt være, at I skulle rejse jer fra divanen og gå ud og undersøge sagen. Og I skal ikke stole på alt, hvad jeres omgangskreds fortæller jer. Og til de øvrige seere, hvis I læser noget og i bøger, eller hvis I hører noget i radio, og selv i aften, hvad jeg har sagt her, pas lige på, overvej, kan det nu også være rigtigt? Hvis I vil have dokumentation for det, som vi har sagt her, så gå ind på www.puffedorf.dk. Der er den fulde dokumentation. Og til sidst, jeg har kæmpet mod mange vindmøller livet igennem, og jeg har som kunstner udrettet de mest vanvittige ting, men jeg har altid haft min kone bag mig. Jeg kunne ikke gøre det, hvis ikke hun støttede mig og passede på familien derhjemme. Og derfor har jeg underskrevet alle værker. Peter, eller Dorte og Peter Vindelbo. Tak, Dorte, for din støtte gennem livet. Og godnat, Dorte. Så fik vi høsten hjem til gården. Thank you.